Til vask af spejle og vinduer skal du bruge følgende: en spand, opvaskemiddel, et viskestykke, handsker, en svaber og en vinduesvasker. Eventuelt også en trappestige, hvis ikke du kan nå toppen af spejlene. Start med at tage dit opvaskemiddel og hæld det i spanden. Du behøver ikke spare på det, da det skal skumme mest muligt for at gøre det mere kontrollerbart at vaske med. Fyld spanden med koldt vand. Det skal være koldt, da varmt vand fordamper hurtigere og kan derfor ikke fungere til opgaven. Vi hælder sæbe i spanden først, så vandet kan skumme sæben op. Tag vinduesvaskeren og dyp den i sæbevandet. Dræn den for overskydende vand ved at trykke let fra toppen og arbejde nedad. På den måde får vi den til at skumme mere op. Vinduesvaskeren må gerne dryppe med vand, men den skal ikke spilde meget vand på gulvet. Start med at bruge vinduesvaskeren på spejlet og dæk det til med sæbeblandingen. Start op fra og arbejde nedad og kør i cirkulære bevægelser. Vend den gerne om, hvis der ikke kommer nok skum på glasset. Herefter tager du svaberen, starter udefra, kører op og stille og roligt arbejder nedad. Lad svaberen selv glide hen over glasset frem for at presse svaberen. Sørg for at vinkle svaberen hele tiden, så den aldrig er helt vertikal. På den måde skubber du sæbeblandingen ned af spejlet. Tag dit viskestykke og aftør svaberen efter hvert spejl, samt tør undersiden af spejlet af, og eventuelt helligdage på spejlet, som du har efterladt. Denne procedure kan også bruges til at vaske vinduer med, præcis på samme måde, som jeg viser her i videoen. Det kræver lidt træning, men når jeg har gjort det nok gange, så sidder det i håndledet. Proceduren kan også bruges til at pletvaske spejle og glaspartier, hvis der fx er håndtryk på spejlet. I stedet for at vaske hele spejlet, vasker jeg kun det område, hvor pletten er, samt ned til bunden af spejlet. Det er en god procedure for daglig pletvask af spejle og vinduer. Hvis der er kommet meget sæbevand på gulvet efter rengøringen, kan jeg tørre efter med en moppe.